Okay, vi har så lige været nede ved go-kartsene. Og ja. B vandt, jeg kom på den anden plads, og jeg kom på den tredje plads. Ja. Men det var meget sjovt. Ja, og Mads han påstår, at det var fordi hans go-kart var langsommere. Jamen sidste år, der var der i hvert fald nogle go-karts, der var langsommere end de andre. Nej, det er fordi, at speederen, der er sådan en tak, hvor den kan komme endnu længere, du skal bare trykke rent hårdt for at komme, for at få speederen helt i bund. Nå, okay. Jeg kan ikke engang fuld speed. Men nu der skal vi ned til junglestien, så der... Nu der skal vi ned til junglestien, og vi filmer det nede i bunden. Det kan vi sgu lige så godt. Ja, og der er også en mørk... mørkt rum, så... Jeg ved ikke, om vi kan komme til at filme den. Junglestien er lige der, så... Ja. Junglestien er, hvis I burde godt kunne se den, det der skidt, der er lige det. Så løber vi hen. Så er vi her. Ved du hvad, jeg stopper lige optagelsen, så tager jeg og vender kameraet.